Der er noget ved alting. Det er sådan en det er sådan en titel, som på den ene side kan virke sådan meget, meget jysk i det, og meget og sådan lidt, en lille smule brokkende, som jyder gerne vil sådan lyde. Og så kan jeg godt lide at vende sådan nogle, så kan jeg godt lide at vende sådan nogle udtryk rundt, og, fordi der er jo noget i alting, og der, og man skal bare lige finde det, og man skal lige have antennerne ude de rigtige steder, og så viser det sig, at selv provinsen ikke bare er én by, men det faktisk er en stor mangfoldighed, en hel masse forskellige mennesker, som bor nogle forskellige steder i landet. Og det har både fotografen Carsten Ingemann fanget fantastisk smukt og også meget inspirerende for mig. Og det er noget af det, som jeg synes, at Stig Mathiesen er allerbedst til. Det er hans beskrivelse, sådan at finde de der små perler, der trives rundt omkring på steder, som de færreste af os egentlig troede, at der foregik noget som helst. Og det er også det har altid været min største inspiration, det at finde og portrættere mennesker, som jeg respekterer og som jeg føler noget for, og som jeg synes bør have mere værdighed, end de udadtil får i det store billede. Så det har været meget en fælles drivkraft for os alle tre. Og det er et projekt, som på den sådan forunderligste vis har sådan inspireret os alle tre. Vi har sådan skubbet til hinanden, og vi alle tre blev skubbet til af hinanden i processen, fordi vi har været tæt sammen, og fordi at vi har lært hinanden at kende på en måde med et fælles ærne. Vi leder efter at finde nuancerne i selv det her lille land, som vi lever i. Der er vi jo ekstremt dårlige til at opfatte landet som et helt land, fordi at de fleste af os orker næsten ikke at beskæftige os med, hvad der foregår udenfor i hvert fald de tre største byer. Og hvis vi læser om det i avisen, så læser vi altid om det som sådan et eller andet, som en let overbærenhed, ikke? Og derfor så har det været vores ærne i det her projekt. Det har været at beskrive den der rejse rundt i landet, også med en værdighed og med en nuancerethed, som kan gøre det interessant for nogen også at se nogle andre dele af landet. Jeg synes, alt hvad der egentlig er skrevet i den der bog, er noget, efter at jeg har læst det, så har jeg egentlig lært. Jeg har lært en del af det, vil jeg sige, fordi jeg har fået det væk fra mig selv. Nogle af de ting, som Stig har sådan beskrevet omkring mig eller omkring min rejse og sådan noget, det er ikke noget, jeg sådan har tænkt over, før jeg ser det. Jeg kan godt se mønstret i det, og sådan er det lidt beskrivende. For det meste af det, vi foretager os, det er jo, at hvis vi står i centrum for noget som helst, så kan vi jo ikke se mønstret i det, så er det rodet. Ja, så kan vi ikke rigtig lide. Hvis vi så træder lidt væk eller ser det på afstand, så kan vi godt se mønstret i det. Og det er derfor, at jeg tog den beslutning dengang, og det kunne jeg egentlig godt se nu her bagefter. Og det synes jeg jo selv er interessant, hvis jeg læser det om andre, så det kan jo så ligesom kan jo håbe, at der er nogen, der synes er interessant på det her også. Det var derfor, jeg sagde ja til det. Hvis ikke jeg troede på, at det ville blive interessant for nogen andre, så havde jeg ikke sagt ja til det.